Velkommen til alle. Welcome to guests from outside Denmark. Men først og fremmest er det min opgave at sige velkommen til alle jer, der kommer fra den åbningsarrangement. Og jeg kan lige så godt springe på det dybe vand og erkende, at der er et problem med tids. Tidsforholdene. Det kan jo lidt mere for folk på plads. Normalt er det jo sådan, at der er nummererede steder her, så er det nemt at finde ned til sin bås. Nu skal folk selv finde ud af, hvor de gerne vil sidde, og hvordan de skal placere sig, og så får det lidt længere tid. Og der er også nogen, der er nyt det gode vejr, så vi kommer lidt forsigtigt i gang. Det skal jo ikke forhindre mig i at prøve lige at finde ud af en enkelt ting. Det er sådan, at af sparehensyn, så har vi valgt i år, og ja, man bliver godt skadet til benet, når man skal spare. Vi har valgt en konference herfra, og så har personalet bedt mig om at være konferencer i aften i stedet for. Nok fordi, at jeg kan undværes andre steder, og jeg kan tåle kritik, så det er nok derfor, jeg får det ærefulde job. Det har jeg ikke rigtig prøvet før, så jeg har valgt at tage hat på, og så vil jeg gerne vide, synes I, jeg skal have hat på, eller jeg skal være lærer. Ja, det er det godt. Ja, hat på, ja, så det er det. Det bliver jeg ikke helt klar på, men det tager jeg så virkelig som et signal fra jer om, hvis det være publikum her på spot de næste dage, at I får lidt svært at blive enige om, hvilken musik er den bedste, og derfor noget er det allerbedste, og hvem der skal ind. Men sådan nogle har vi heller ikke her. Så det passer rigtig udmærket, at I allerede nu viser, at vores uenige er omkring alt til noget så simpelt som at blive enige om en her, det kan I klare, så det er lovet rigtig godt, det er jeg glad for. Det, der skal ske nu i aften, det er det praktisk. Sige med det samme, for jeg kommer ind igennem lidt senere og siger noget andet praktisk, det er, at nu byder jeg nemt velkommen til vores hovedtaler. Og arrangementet falder så sådan, at det er første del, der kører her i den store sal, som vi siger. Det er antal mennesker, der er her i aften, det er beregnet fra, at man bagefter er plads til en ledig symfonisk sal, hvor arrangementet fortsætter efter pausen. Så derfor har der været en lille smule koks med at finde ud af, hvor mange har købt billet og gerne vil ind og høre det arrangement, hvor mange af vores gæster skulle der være plads til, og hvordan får vi det hele organiseret, og hvor mange af vores gæster har sagt, ja, vi kommer, og så kommer de måske alligevel ikke, fordi de har mødt nogle andre stemmer og ser, når de helst vil tale med, eller de har andre ting kørende, de kommer lidt senere. Nu er det jo sådan, at det er rockpublikum det her. Langt hen ad vejen, stor del af det, og vi er ikke så vant til nødvendigvis at komme lige til tid, så det har jeg fuld forståelse for. Det er ikke noget problem der. Det, der kommer til at gøre så, er, at når de har spillet her, så bliver der en pause. Og så bliver det sådan, at vi sviber ned til den nye symfoniske sal. For dem, der er interesse i det, der er jo en pligt. Jeg håber, at vi starter stille og roligt ud på den her måde, og derfor har vi så besluttet, at vi har en hovedtaler på i aften. Det har vi også haft tidligere år. Den her gang har vi bedt en journalist fra London, News Correspondent, eller hvad det hedder, på Daily Telegraph, Neil McCormick, om at komme ind og holde en tale, der handler lidt omkring hele det her arbejde med at arbejde internationalt. Så Neil vil jeg blive velkommen til nu, så siger han i går, og så ses vi her senere. Tak fordi I kom for det.